Altså folkens, og velkommen til endnu et fantastisk afsnit herinde fra mit lille byggeprojekt af, hvor jeg så småt er i gang med at bygge et helt prison op, som I på et senere tidspunkt kom til at hente ned og downloade og bruge på jeres egne server, hvis I har lyst til det. Jeg er blevet færdig med C-blokken, men det meste af det, der har jeg jo fremvist i en tidligere video, og der kan man altså gå ind og tjekke det ud, hvis man er interesseret i at se, hvad jeg har fået bygget her. Der kan man altså se det i den tidligere video, hvor vi fremviste det, vi havde fået lavet indtil videre. Men nu er C som sagt færdig, og vi har jo selvfølgelig vores main hall her, hvor alle de små celler ligger, alle de her små nederen celler ligger. Vi har alle vagtstuerne her, og alt det her, det kan man altså se i den tidligere video. Jeg lægger et link til den i bunden af videoen. Det kan også være, der popper sådan en infoknap op i højre hjørne af videoen, så man lige kan trykke på det og kigge på det, hvis man har lyst til det. Her der har vi så gården, vores dejlige åbne gård her, vores yard, hvor folk kan rende rundt. Og så vidt jeg husker, ja, der er 60 celler. Vi kan lige prøve at tage et smugkig ind i en af dem her, så I kan se, hvor store de egentlig er. Hvis vi lige smadrer døren der, så er den der. Der er altså 3 etager, som kører hele vejen op der, og de er sådan rimelig okay store her, så man har altså mulighed for ligesom at høste noget lækkert, tjene lidt penge på det her. Det er altså virkelig nice. Og der er altså 30 celler i hver side, det vil sige, der er 60 celler i det hele, og de kører altså 3 etager op her. Heroppe på toppen, skal vi lige se, at jeg vil komme op og flyve her, sådan der. Der har vi vagtgangen, og det er simpelthen heroppe, vagterne har mulighed for at stå og kigge ned på folk hernede i gården. Og det er også en grund til, at jeg har lagt ISO heroppe, altså isolationscellerne. Sådan, så når man bliver snuppet med et eller andet på sig, så er det altså herinde, man ryger. Hvis vi lige prøver at smadre døren der, så vi lige løn og kigge. Så ryger man altså herind og sidde, og man kan lige lure ud og sige nej. Hvor er det nederen, jeg er blevet fæslet eller snuppet med et eller andet her. Og så kan man altså stå her og glo ud. Der er ikke så meget at lave heroppe, men det er også sådan, se, det skal være sådan rimelig nederen sted. Så der skal ikke være så meget at lave som sådan. Jeg ved godt, der er nogle prison, de har simpelthen en mine i deres, isolationsområde. Jeg ved i hvert fald, på Freakyville, der har de det der med, at du kan gå ned og mine, når du sidder i en i ISO. Så har du altså muligheden for at gå ned og mine sådan en rimelig skøjet mine. Men det har vi altså ikke her. Vi har også muligheden for her, at vagterne, de kan simpelthen sælge forskellige ting. De kan også købe, det kan også være buff, man kan sætte op, jeg I don't know. Men der er i hvert fald mulighed for det herinde og her. Der har vi så endnu en vagtstue, og der tænker jeg, at herinde, der kan de sælge alle de her ting, man nu får taget fra fangerne i løbet af den tid, man spiller. Så kan man altså løbe herind og sælge det. Men det er simpelthen isolationen, der ligger her. Og hernede, der har vi simpelthen minen, og den kan vi lige løbe ned og kigge på. For en gang skyld, så er den ikke i grå sten. Jeg tænkte, der skal være lidt farve og noget. Så vi har fået sat noget lækkert farve op på væggene her, og så har vi altså selve minen hernede her. Wow, der var jeg lige ved at falde ned der. Det var meget heldigt, jeg ikke lige nåede lige at trykke på fly der. Men det her, det er minen, og selvfølgelig er den tom, fordi det kræver selvfølgelig et plugin, at den her mine, der bliver fyldt op. Man kan også godt, jeg kunne også godt have gjort det, at jeg kunne have smidt noget World Edit på, og så fyldt den op, men jeg tænker, at det gider sgu ikke. Det er sgu meget nemmere det der med, når man kommer ind og downloader kortet og skal til at sætte det hele op, at minen er tom, og man ligesom kan bruge de plugins, der skal bruges til de her miner her. Men der har vi i hvert fald C-minen her, hvor man kan løbe ned og mine alt det, man har lyst til. Nu skal jeg lære at lade være med at træde ud over kanten her, det var da utroligt. Men vi har selvfølgelig fået lavet mere, der er også en træfarm, og den ligger heroppe. Der løber man straight through her. Man løber lige ned under isocellerne, som ligger lige ovenover os, og så løber man simpelthen herud i det her område her, hvor vi har træfarmen. Og jeg mener også, der er også noget plug-in på det her med hensyn til træerne. De skal blive ved med at spawne her, men jeg kan ikke lige helt huske, hvad det er for net og hvad det hedder. Der må man altså lige lave en Google-søgning selv og give gas på det der med at finde ud af, hvad de forskellige ting hedder. Der er kommet noget murværk omkring selve gården her, og igen, der er også noget barrier her, I kan se ud over der. Der er ikke en skid at se herude. Det er et mega trist område her. Men der er simpelthen kommet mur op, og det er simpelthen også for ligesom at skærme af for området ude omkring, fordi det er bare flatlands, vi bygger i her. Det er mega trist. Jeg har også fået lavet det, at jeg har fået tilføjet et lille hemmeligt område herinde. Og det her område, det kan man simpelthen bruge, som man har lyst til. Man kan enten lave det til black market. Jeg ved godt, i sidste video, der sagde jeg, at man skulle tilføje sit eget black market. Og det,
tænker jeg, at det skal man stadigvæk. Men jeg har bare lige tilføjet et lille område hernede, som man kan gøre brug af, hvis man har lyst til det. Man kan også lukke det af, hvis det ikke er noget, man har lyst til at bruge, så kan man lukke det af. Men der er i hvert fald det her lille område hernede. Og jeg har lavet mig lidt inspirere igen inden for Freakyville, fordi jeg synes, Freakyvilles prison maps, de er simpelthen så awesome. Så der er altså kommet lidt med noget kloak hernede. Og der er det lidt planen. Der kunne man altså sætte noget black market derover eller gøre et eller andet, I don't know. Man kunne også sætte, hvis man havde nogle NPC's til at stående rundt omkring, så kunne man have en eller anden stående herinde, som ligesom solgte et eller andet, I don't know, poletter eller whatever, man nu har lyst til at sætte op på sin server her. Og så kommer man altså op den vej igennem her. Men som sagt, det er bare et område, bare lige for at have lidt lækkert secret area herinde, bare lige for at prøve det af og se, om det var noget, jeg kunne bygge, det kunne jeg sådan set godt. Så det er så blevet tilføjet her. Jeg tænker også lidt, at jeg ved ikke helt, om det er så smart at ligge det i træfarmen med hensyn til et black market. Det er det måske ikke, fordi når man kommer ud for et black market, så skal man jo helst gerne have den der mulighed for, at man kan jumpe folk, som enten er på vej ned eller på vej op. Og der tænker jeg måske, det er måske ikke lige stedet, man skal ligge et black market, så man skal nok bruge det der nede til noget andet. Udover det, så har vi også de her smukke, smukke tårne, som står her. Jeg synes, det blev så kedeligt at kigge på det her facademæssigt, så jeg fik altså bygget nogle tårne op her, ligesom for at give det lidt karakter og se lidt lækkert ud. Det, der ellers kommer til at ske herinde, og som er de der små detaljer, som jeg mangler herinde, det er gården her. Den ser jo lidt tom ud, og jeg har lidt planer om, at jeg skal have fundet nogle forskellige ting. Jeg ved, der findes nogle, hvad kan man kalde det, sådan nogle indretningsvideoer på YouTube med hensyn til Minecraft, hvor man kan lave sådan noget træningsudstyr og sådan noget. Jeg skal lige have fundet dem og bygget det ind i og sat det ind i her, fordi jeg er sgu lidt blank på, hvordan jeg vil have det til at se ud. Men der kommer til at være noget træningsområde her, som man ikke bare kan løbe direkte igennem, så man skal sådan udenom nogle forhindringer. Udover de her små detaljer med træningssæt og basketballbane, som jeg egentlig også godt kunne tænke mig at få implementeret her i gården, så der er sådan lidt forhindringer hister her. Men udover det, så er det altså hele færdigt. C-blokken er done, og vi skal småt i gang med at kigge lidt på B-blokken, og hvordan overledes det skal se ud. Jeg skal have fundet på et design, fordi jeg tænker lidt, nu har vi jo brugt det her, den her mulighed, den her måde at designe et prison på, hvor det hele det bare ligger ud til selve main-området. Nu skal vi have det lidt mere indviklet, det skal være lidt mere lækkert at kigge på, lidt større, fordi se, det skal jo som regel, som jeg også sagde tidligere, det skal være lidt et helvede at rende rundt i. Man skal helst gerne blive lidt frustreret over det her med, at man konstant bliver nakket af folk. Så der skal altså være lidt, det skal være lidt nederen at være i C. Og det skal jo ikke være sådan i B, det skal jo være lidt bedre, det skal være lidt smukkere, det skal være lidt pænere, det skal være lidt anderledes design, det skal være lidt anderledes blokke. Selvfølgelig kommer jeg nok til at bruge de grå blokke her til noget mere. Sådan i selve main farvetemaet, men der kommer mange flere farver på, der kommer mange flere blokke på, hvad angår det her, fordi der var en i sidste video, der brokkede sig lidt over det der med at sige, ja, DG, du bygger kun i træ og sten, hvad skal der ske? Hvor jeg ligesom tænkte, ja, nu er det jo et prison, og nu er det jo ikke fordi, at fæsler, de er kendt for at være luksuriøse, så det var sådan lidt, ja, sådan er det. Men det er i hvert fald planen. C er færdig, og det hele der spiller bare, og det ser mega godt ud. Hvis I kunne lide det her design her, så husk endelig at give videoen et like. Og hvis I kunne lide videoen, selvfølgelig også, så giv den et like. Og hvis I har lyst til at se mere, så husk endelig også at smide et lille sub på kanalen. Fordi jeg går straks i gang med at bygge videre og finde et nyt og spændende design til B-blokken. Og så har jeg ikke andet at sige, end at mit navn er DG. Tak fordi I gad at kigge med. Vi ses i næste video. Hej hej.